Hvad var jeres første refleksioner, da I hørte hinandens oplæg? Rane, hvad hører du? Nu skal jamen, jeg synes, det var meget spændende at høre om. Altså, ja, der er der masser af ting, jeg tager til mig. Altså, jeg synes jo også, det der med brugen af lyd, ja, som du nævner, er helt indlysende vigtigt. Ja, altså, og så synes jeg da, altså det der med, hvordan man konkurrerer med filmverdenen, altså jeg tror faktisk ikke, at det er en konkurrence, men jeg tror, det er noget med, at, og det er jo det, du egentlig også er inde på med lyd, altså alle store, altså hvis man virkelig vil lave nogle nybrud, så handler det jo om, altså nybrud kommer med genre-kollaps, ja, efter min mening, ikke? Altså, og det var derfor, jeg på et tidspunkt overvejede at bruge Amalie som ambassadør for Nationalmuseet. Det er altså hende der, Danmarks dummeste. Jamen, det var fordi... God idé. Ja, gør altså, bare fordi, det. Jamen, fordi hun er jo et symbol på oplysnings... Altså, den oplysningsrejse, som ligesom er grundlaget for hele museets virke, ikke? Fordi at hun er jo ikke dum, hun er bare uoplyst. Men da jeg så ligesom luftede den for nogle kulturradikale, så kiggede de på mig som om, at jeg var fuldstændig sindssyg. Så tænkte jeg, ah, okay, den pakker vi lige ned i nogle år. Men altså, det handler jo om at ture og kollapse genre. Ja. Og det er jo, altså, om du så gør det med lyd eller film eller på andre måder, ikke? Altså, det tror jeg til gengæld er helt afgørende. Altså det synes jeg også, det er noget af det, du egentlig taler for. Så det, ja. Ja. Jo, altså, jeg synes også, at der er mange lighedspunkter. Altså, man kan måske sige, at du i højere grad betoner montrens død, end jeg gør. Mm. Men jeg tænker også på, at det der med, hvor meget man har tillid til genstandens fortællekraft eller aura. Ja. Altså, nu kan man jo sige, at inden for kunsthistorien, så er det jo sådan, at hele det 20. århundrede har sådan set handlet om, hvorvidt kunstværkets kraft var interessant, ikke? Fordi... Ja, i virkeligheden kunstneren er interessant. Du kan sige, Walter Benjamin skrev jo om, i den teknologiske reproduktionstidsalder, jamen der er det bare sådan, at den her aura, som vi troede, vi havde patent på i kunstbranchen, den i virkeligheden også har været punkteret og pillet fra hinanden, fordi du kan reproducere digitale billeder i en uendelighed, og det kan du også gøre med lyde. Så det er jo ikke fordi, at kunstværket eller kunsthistorien på den måde er så meget anderledes stillet end det, du snakker om, men der er trods alt stadigvæk en eller anden forskel på, i hvert fald de værker, vi har på biblioteket, synes jeg, og så måske de her teknologisk frembragte værker, som man har i samtidens kunst. Og de er jo blevet samlet ind på biblioteket, ikke ud fra sådan et forsøg på at etablere en kontekst, der kunne beskrive en særlig kultur, men ud fra deres skønhed. Og det har jo været Carl Jacobsens lidt skæve take på det der, fordi han også i og for sig var en passioneret amatør, der gik efter at tænke, at kulturhistorie var kunsthistorie. Det synes jeg er en af de mest interessante debatter, vi har på biblioteket lige nu. Er vi et kunsthistorisk museum, eller er vi et kulturhistorisk museum? Og hvis vi er et kulturhistorisk museum, hvordan kan vi så arbejde i et museum, der er bygget i den sådan, idé om skønhed med naturlys, og hvor du jo har pillet de her genstande fuldstændig ud af deres oprindelige kontekst og proppet dem ind i sådan en skønhedsaura, og så har en idé om, de er nok så smukke, at folk gider læse om dem. Fordi det tror jeg overhovedet ikke på. Jeg tror simpelthen ikke på, at folk kommer ind og ser en græsskulptur og tænker, okay, han har også en sixpack ligesom mig, så er det nok noget med. Altså, jeg tror simpelthen ikke på det. Jeg er sikker på, at folk har brug for noget information for, at ting bliver spændende. Ja. Men det er meget interessant, fordi der står vi jo, det kommer vi jo med to forskellige udgangspunkter, ikke? Fordi hvis der er noget, der har manglet, synes jeg, i det kulturhistoriske museum, er det jo æstetikken, altså er det æstetisk tænkning. Det har du ret i. Altså, og fordi, at man... en fuldstændig klar erkendelse, som videnskaben jo i den grad også mangler, at der rent faktisk er en sammenhæng mellem indhold og form. Ja. Altså, ikke, altså, i videnskaben, at det, grunden til, at det er så røvkedelig i længden, det er jo fordi, at du kører den igennem den samme form hele tiden. Altså den videnskabelige artikel, som er bygget op på fuldstændig samme måde. Ikke? Og hver gang du forsøger at afvige fra det princip, så kommer du bare og bliver slagtet af nogle reviewer, som gør, at du skal arbejde fem gange lige så meget på den artikel, som du ellers ville have. Og det er jo, det er derfor, at, det, når du siger det der med, hvad kan skønhed, så det tænder jo mig. Ja. Fordi at det mangler, den æstetiske dimension i udstillingerne, ikke, er jo helt enormt vigtig. Ja. Ikke kun for at give en god oplevelse, men faktisk også for at få det videnskabelige budskab i spil på en lejende måde. Ikke? Altså, jeg tænker utrolig meget på det der med æstetik, men det er jo fordi, vi ligesom
Det er noget, der har været ligesom underkommunikeret helt ja, ind i vores verden. Ja, men på den anden side, så synes jeg faktisk, at de kulturhistoriske museer har virkelig rykket på det seneste. Ja, altså, det viser du selv eksempler på. Jeg synes også, at V&A er et godt eksempel på noget, som i den grad har omkalfatret hele ideen om, hvordan laver man en interessant udstilling, og hvordan fortæller man den, og hvordan gør man det på en smuk og betagende måde. Ja. Og der kan man sige, på Glyptoteket snakker vi meget om det der med, ja, men vi skal være en dannelsesinstitution, og vi skal være en aktiv samfundsaktør, så folk kan lære alt muligt, og det skal vi også. Men det skal jo bare aldrig blive det der halvpædagogiske, sådan kedelige, fornuftige kun, fordi det, som kunsten jo kan, og skønheden kan, det er på en eller anden måde at tage os på en måde, som vi ikke venter, fordi det er sanseligt, og det er sjovt, og vi får åbnet vores sind, og som en filosof, der hedder Anders Fogh Jensen, som I garanteret kender, som vi har haft ind og lege i vores workshop for nylig, sagde, fordi han ved noget om dannelse, og hvad er det egentlig for noget, det vil vi jo også gerne diskutere. Så sagde han, altså, jeg vil gerne have, at biblioteket bliver ved med at være et sted, der er smukkere end verden. Mm, det er også meget interessant. Ikke? Fordi det skal være et trygt sted for utrygge tanker. Og det, som form jo kan, det er jo, og det er også derfor, man arrangerer ritualer, tror jeg, det ved du meget mere om end mig, men at der er en eller anden form på noget, der er svært i en krise eller en overgangssituation, et eller andet, altså død for eksempel, er jo et sindssygt spændende emne, hvad det angår, ikke? Men det der med, at en film for eksempel har en dramaturgi, det er jo det, der gør, at den kan være sindssygt uhyggelig, og man alligevel bare skal se den færdig, fordi vi ved, at til sidst er der en eller anden dramaturgisk orden, som gør, at vi kommer trygt ud igen, eller transformeret ud igen. Ja. Og det synes jeg er vigtigt at holde fast i. Ja, i udstillingen, hvordan man så lige gør det, det er jo det. Fordi ja, at folk, klar. De så ustyrlige, de går forkert ja, retning. Jeg synes faktisk, altså, var det digteren, eller hvad? Ja, det synes jeg var jo en fantastisk indsigt. Altså, ja, det, Anders Fogh Jensen, altså, for filosof. Jer, ja, for salen, fordi det er jo noget fuldstændig rigtigt i, ikke? Altså, at det skal være et rum for... altså, på den måde tror jeg faktisk, at det der... Altså, selvom du måske er skeptisk over for det, men altså set udefra, uden for kunstverdenen, tror jeg, der ligger en klar, en klar tilbagevenden til det æstetiske, altså, og behovet for det skønne. Ja. Altså... Nå, men jeg vil bare lige, inden min medarbejder går tilbage og er helt rystet, så vil jeg lige slå fast, at det er jo ikke sådan, at Morgentron ihjel, fordi altså selvfølgelig er Nationalmuseet, en stor kvalitet ved Nationalmuseet, er, at vi har alle de her originalgenstande, ikke? Altså, men grunden til, at jeg siger det, det er jo fordi, at jeg efter altså, min overbevisning forskellige verdener laver forskellige myter. Altså universitetsverdenen og antropologien har også en helvedes masse myter, du ved, om hvad det rigtige antropologi er, og det feltarbejdet og alt det der. Og noget, når man kommer lidt udefra og kommer og træder ind i sådan en kulturhistorisk verden, så er der en myte om, at genstandene, det er kapitalen. Ikke? Ja. Altså det er sådan lidt noget, man hører, og det giver jo også umiddelbart meget god mening. Men problemet er jo bare, at hvis du ligesom stopper der og tror, at ligesom genstande i sig selv, ja. Altså ligesom, du ved, er interessant, ikke? Jeg talte med ham, Christian Nissen der, som jo var på Nationalmuseet før ombygningen, eller der var man ombygget, ikke? Mm. Og han sagde jo, altså, at det gik ud på det tidspunkt, og det er jo stadig ret lidt det samme, må jeg jo nok sige, altså det er jo, at man ligesom udstiller til resten af museumsverdenen alt det, man har. Ikke? Ja. Se, hvor meget vi har af det her, ikke? Men folk udefra selv... Lægges der til det nede i salen? Ja, men selv, selv mig, som er sådan interesseret i den slags, ikke, jeg står... Ja. Altså, og det er der, hvor jeg mener med... Altså, det er det, jeg forsøger at kommunikere, det er bare, at denne her tanke om en repræsentation, der i sig selv er nok, den er død. Ikke, at du vil ind og tage del i en verden. Og det er den verden, det er det univers, der skal skabes, ikke? Ja. Og der er æstetik jo sindssygt vigtigt. Altså... Det behøver ikke være skønhed, det kan også være uhygge, men altså æstetik er bare en enormt vigtig del af det der. Ikke? Altså, men du nævnte selv, at du gerne vil drive sværet ud af Morgentron. Ja. Det kan du jo ikke for pokker, vel? Nej, men du kan lave en attrappe, som du så kan knalde ned i hovedet på ham, du er med. Ja. Altså, du kan jo gøre alt muligt. Altså, du kan jo, det er jo også det, Morgentron har gjort med teknologi. Altså, du kan spænde den stenalderbue og skyde den pil. Ja. Altså, du kan gøre det på forskellige måder. Du kan bare ikke regne med, at det er nok, at du sætter sværet op, og så synes man, det er fedt. Man vil holde det svært og banke det ned i hovedet på dem. Og det er også videnskabeligt validt at tænke det på den måde, fordi altså, det er jo det, man har vidst siden Heidegger. Altså hammeren er jo ikke en hammer i sig selv. Hammeren er et slåredskab, og det er i kraft af sit brug, at den kommer til sin ret. Ikke? Og sådan er det jo. Altså, der er vi jo forskellige, for jer er så meget kunstgenstande. Yeah. Vores er meget brugsgenstande, ikke? Men hvis du ikke kan bruge dem,
Ja. Så er de jo ikke, så kommer de ikke til deres ret, så er de ikke det, de var skabt til at være. Altså. Er du sådan over i sådan en mere sådan eksperimentarie model, hvor man får lov at slå løs på alle mulige ting i forhold til at få trukket vejret og altså lod til at løbe? Sige, det museum, der har inspireret mig allermest, som jeg har set de senere år, det er Strandingsmuseet, altså oppe i Thorsminde. Fordi det synes jeg faktisk har en helt utrolig fantastisk gennemtænkt balance mellem nogle af de her ting, altså både æstetisk, smukt, klassiske museumsgreb med, at man kan klæde sig ud og sådan noget. Noget teknologi osv. Altså, jeg synes, det er en fantastisk fantastisk oplevelse, Strandingsmuseet. Det siger du ikke, fordi vi ved jo, de sidder dernede, dem, der har lavet Strandingsmuseet. Det vidste jeg ikke. Nå, ja, det synes jeg faktisk. Altså, det er det bedste, det jeg har set meget længe.